Squeezebox Touch. Den har jeg glædet mig til at få, den her. Der har vi en lille beskrivning. Lidt om, hvad der er. Hvad det er for noget. Hvad har vi her? Så er der... tape, lige skal jeg. Sådan der. Her ligger den. Det er første gang, faktisk, jeg har set sådan en her. Jeg har kun læst om den på nettet og studeret med en del. Men jeg har faktisk aldrig haft 12 sådan en her i hånden før. Så det er lidt sjovt. Her er de forskellige tilslutningsmuligheder bag på gården. Til internet, USB'en, strøm. Fjernbetjening. Det samme her ovenpå, det gælder ligesom min Harmony 1100, der er den også sådan lidt, det er sådan lidt gummiagtigt. Og så er der noget højglans sort på bagsiden. Så er der bare noget. Hvad er det her? Brugsforvirring. Det skal vi bruge til. Så her nede i bunden, så ligger der noget ledning eller noget. Noget RCA-kabel, fjernkabel. Til strøm, som skal op i måsen af den. Og den kan vi vist ikke bruge her. Det er nok den her, vi skal have fat i. Man så sætter på her. Og nogle batterier. Jamen, det var sådan set det, der fulgte med i æsken, ja. Jeg tror ikke, det rigtigt, der var mere i. Niks. Så her er den simpelthen. Vi kan lige prøve at pille filmen af. Og det er simpelthen bare noget flapperværk der. Jamen, ja, der var ikke så meget i den her gang. Squeezebox Touch.